Niels Bjerre-Poulsen, velkommen til. Hej skal du have. Velkommen til DIAS Virtual U.S. Election Briefings. Vi har kørt en række internationale oplæg, og nu har vi glæden af at komme til dig, Niels, og Center for Amerikanske Studier på Syddansk Universitet, hvor du er lektor, meget anerkendt specialist i det danske landskab, og vi er rigtig glade for, at du har tid til at være med os i dag. Det var meget en fornøjelse. Niels, vi vil gerne fokusere lidt på USA og valget og Trump og det internationale i dag. Og en af de store ting, der ligger nu efter valget, hvor Biden er erklæret vinder, men Trump har ikke anerkendt den konklusion endnu, det er, hvad skal der ske med Trumpismen, den politiske bevægelse, som Trump repræsenterer, som os og rammer os, og har ramt os i 4 år, og måske rammer os videre. Kan du ikke starte med at give din vurdering af Trumpismen som politisk bevægelse, og om du ser den som værende holdbar i amerikansk politik? Jo, man kan måske starte med at fastslå, at i mediedækningen af valget har der været lagt meget vægt på, at Trump trods alt har fået 70 millioner stemmer, hvilket ville være, hvad skal man sige, et indicium for, at trumpismen lever og har det godt, selvom han har tabt. Jeg vil lige i den forbindelse understrege, at faktisk er det her ikke noget tæt valg. Jeg tror, når alle stemmerne er talt op i Californien og New York og andre stater, hvor man har kunne erklære valget uden at tælle alle stemmerne op endnu, så har Joe Biden nok vundet valget med noget, der ligner 6-7 millioner stemmer og en komfortabel sejr i det, der hedder valgmandskollegiet. Og faktisk er det værd at bemærke, at det ikke er nemt at slå en siddende præsident, der er på genvalg. Vi har de der få, George Herbert Walker Bush i 92, Jimmy Carter i 1980, men i alle de valg var der faktisk en tredje parti udfordrer, som tog en betragtelig del af stemmerne. Så når vi får det lidt på afstand her, så vil vi nok sige, at Joe Biden har faktisk fået over halvdelen af stemmerne for det første. Han har vundet med en margen på 6-7 millioner. Vi skal faktisk helt tilbage til Franklin Delano Roosevelts sejr over Herbert Hoover i 1932 for at se en siddende præsident blive slået, uden at der er en tredje partikandidat, som tager en betragtelig del af de stemmer, der ellers ville være gået til ham. Så det skal vi have med i overvejelsen, når vi taler om, hvad det her betyder for trumpismen, i hvilket omfang den er levende og har det godt, og hvilke implikationer det har for amerikansk udenrigspolitik også. Jeg tror, vi må sige, at det republikanske partis kandidater har generelt klaret sig bedre end forventet. Margenerne var mindre i valget, end meningsmålingerne antydede. Så man kan sige, at republikanerne har haft et rimeligt godt valg, men Trump har ikke. Og spørgsmålet har jo de sidste 4 år været, hvor meget af den særlige tilgang også til amerikansk udenrigspolitik, som vi har set, været knyttet til Trumps personlige opfattelse af verden, og hvor meget har Trump været et symptom på en ændret holdning til omverdenen i det amerikanske samfund og blandt de amerikanske vælgere. Jeg så et klip, som var, tror jeg, fra 1989, hvor Trump ikke var politiker, men blev spurgt, hvordan ville hans holdning være til udenrigspolitik, hvis han ville gå ind i politik. Og den historie, han fortalte, er stort set identisk med den måde, han har tænkt udenrigspolitik på de sidste 4 år. Nemlig en historie om et USA, der bliver udnyttet af allierede, som i virkeligheden godt har råd til at betale mere selv. Det, han sagde dengang, var, at hvis han gik ind i politik, så skulle tyskerne i hvert fald betale noget mere, og så skulle det være slut med alle de lande, som udnyttede USA. Og mere end nogen doktrin, mere end nogen opfattelse af, hvordan USA's rolle i verden burde være, tror jeg, det har været den der offerhistorie, som både indenrigspolitisk og udenrigspolitisk har båret meget af trumpismen. Så en af de ting, som man som allieret
vil holde øje med, det er, hvor meget vil den kurs, som Biden nu vil lægge for dagen, og efter alt at dømme vil det jo være med en genindtræden i en række multilaterale samarbejder. Mm. Hvor meget kan vi stole på, at de nu får ryddet op i maskinrummet, og at vi kan stole på, at det er en kurs, der kommer til at holde mere end bare Biden i de næste 4 år? Det tror jeg, det er nemlig et virkelig godt spørgsmål, fordi uanset hvad Biden står for, vil der måske være en lurende frygt hos mange allierede for, at det indtil det næste valg. Vi har jo set sådan set en stribe valg, hvor der har været markante skift fra George W. Bushes politiske linje til Obama-regeringen, som i hvert fald til en vis grad var en reaktion på det, der skete i Bush-årene. Og så til Trump en ganske anderledes linje. Så man kan sige, det er jo svært at spå. På den anden side er Trump-årene, efter min mening, fuldstændig unikke. På trods af skift tidligere, så har der været en vis konsensus mellem de to store partier siden 2. verdenskrig om, at denne her amerikanske orden, eller hvad vi skal kalde den, en orden, hvor USA indgik i en lang række alliancer og multilaterale samarbejder, var til USA's fordel også. Og hele America First-retorikken har sådan set jo været et brud med den opfattelse. Mm. Jeg tror, der er mange ting, man kan overveje der. Hvor meget har Trumps måde at tænke international politik på påvirket det republikanske parti eksempelvis? Vi har set et par gange, hvis Trump gik over stregen, så har vi trods alt set markante flertal også af republikanske senatorer stemme imod hans ønsker, eksempelvis ophævelse af sanktionerne mod Rusland er et meget oplagt eksempel. Så spørgsmålet er, om ikke der også i det republikanske parti, i hvert fald i senatet, er en vilje til at vende tilbage til det, der har været sådan konsensus siden 1945. Måske ikke en fuld tilbagevenden til forestillingen om USA som bannerfører for demokratiet i alle dele af verden, men i hvert fald en tilbagevenden til USA som partner i militære alliancer og i internationale fora, og en forestilling om, at det også er, hvad skal man sige, en god forretning for USA at have alliancer og dyrke de alliancer og have de her internationale fora, hvor man kan diskutere tvister om handel og alt muligt andet. Når vi kigger på, du er inde på den amerikanske orden efter 1945 og den kontinuitet, der har været i amerikansk tænkning omkring det. Men altså, Trump stikker lidt ud. Mm. Men vi kan også pege på andre ting, der stikker lidt ud. Og det vil godt have en vurdering af, hvordan Trump hænger sammen med den, eller hvordan han sammenlignes med den. Vi kan kigge på for eksempel neokonservatismen, som opstod i 70'erne, da den afspænding begyndte, og man skulle finde ud af, skal vi snakke med Sovjetunionen, eller skal vi konkurrere med dem? Og de stak så ud fra det gode selskab, kan man sige. Mm. Vi så også under W. Bush, at hvor krig mod terror affødte en utålmodighed i amerikansk politik med allierede og det multilaterale, langsomme, kompromissøgende samarbejde. Hvordan vil de der momenter af utålmodighed og lad os nu slå til søren i verdenspolitikken, hvordan vil du sammenligne dem med Trump-fænomenet? Jeg tror, mange forgæves har let efter en eller anden form for indre logik i Trumps udenrigspolitik. Altså, der har været meget tale om, det var the transactional presidency. Altså, der var en eller anden Trump-doktrin. Der var en eller anden grundlæggende tanke bag. Og det tror jeg, man kan lede forgæves efter. Altså, vi har set Trump også i udenrigspolitikken have en utrolig kort opmærksomhedstærskel. Ikke? Så vi har set skridt til at træde ud af atomaftalen med Iran. Der har ikke været nogen efterfølgende skridt. Det har ikke været del af nogen større plan. Vi har set hans møder med Kim Jong-un eksempelvis, som skulle ligne et eller andet, der var begyndelsen til
en proces, som så bare aldrig kommer videre. Og det synes jeg har været ganske karakteristisk, at også på de områder, hvor han på det seneste har kunne notere nogle succeser i forhold til Israels fredsaftaler med Emiraterne og med Sudan og andre lande, som nu anerkender Israel diplomatisk, der har man haft fornemmelsen af, at det mere var rettet mod et hjemligt publikum, et kristent evangelikalsk publikum hjemme måske, end det egentlig var del af nogen større udenrigspolitisk strategi, at mere end det var udtryk for nogen form for strategisk tænkning egentlig. Så du vil ikke indskrive Trump i sådan en historie om, hvordan republikanske administrationer er til ligesom trykker fod på speederen og vil lave noget lidt det vi kalder unilateralt eller gå forrest og så være ligeglad med det multilaterale? Jo, at det kan du sige i ekstrem grad selvfølgelig. Altså det er jo værd at tænke på, at selve sloganet America First har to, tre forskellige historiske konnotationer i amerikansk historie. Men den mest kendte er selvfølgelig America First-bevægelsen i 1940 og 1941, nemlig dem, der modsatte sig, at USA skulle træde ind i 2. verdenskrig på allieret side. Det var jo sådan set den historiske ramme, og det mange forbandt med det. Så blev den ligesom genopfundet i 1980'erne og 90'erne, i 90'erne først og fremmest, af Pat Buchanan, en udfordrer til den siddende republikanske præsident George Herbert Walker Bush, som også havde America First som sit slogan. Og igen med samme idé om, at alt det her multilaterale samarbejde, det var kostede bare USA penge. Det var, USA ville være langt bedre stillet med hele tiden at forsøge at lave bilaterale aftaler med forskellige andre lande, i stedet for at gå ind i NAFTA-aftaler og andre handelsaftaler. Så man kan sige, det ironiske er, at Donald Trump var engang mulig modkandidat til Pat Buchanan i det, der hed Reformpartiet, inden han droppede ud. Han var der faktisk måske mest for at ødelægge Pat Buchanans chancer for at vinde i 2000. Og 15 år senere, ja, så kopierede han reelt Pat Buchanans udenrigspolitiske program og gik til valg på det og tog også hans slogan America First. Ja. Men når vi snakker om det på den her måde, så kunne man godt få indtryk af, at det er sådan noget elite, de politiske elite lidt kan finde på af hensyn til nogle idéer, de har. Mm. Men i din vurdering er USA nu kommet et sted hen, hvor de er blevet så omdannet i deres økonomi og sociale relationer internt i USA, at vi skal regne med, at deres udenrigspolitik i højere grad vil være præget af en intern polarisering og mangel på konsensus i USA? Eller vil USA's politiske institutioner være i stand til at genskabe en konsensusramme om udenrigspolitikken? Altså, det er måske i hvert fald værd at hæfte sig ved, at Trump ikke har været noget isoleret amerikansk fænomen. Altså på mange måder kan man sige, har han jo indskrevet sig i sådan en anti-globaliseringsstrømning, som man også kan finde i en lang række europæiske lande og andre steder. Og også en strømning, som man måske kan kalde illiberal. Det har i hvert fald ikke været den der forestilling om, at det var de demokratiske institutioner i USA, der var et af de stærkeste kort for amerikansk soft power, at det på en eller anden måde var promoveringen af demokrati, som gav USA en særlig status i det internationale samfund. Noget, der vel ellers har været en stor del af mange amerikaners selvopfattelse. Så at demokrati ikke var særlig vigtigt, at beskyttelse af amerikanske virksomheder, reindustrialisering måske ligefrem, har været en del af Trumps udenrigspolitik. Det har vi vel set på valgresultatet her, at det er der fortsat et stort marked for, og det må man forestille sig også en præsident Biden må tage højde for. Ikke? Hvis der er noget, der kom under beskydning i 2016, var det
handelsaftaler som NAFTA-aftalen for eksempel, eller forestillingen om jobs, industrijobs, som forsvandt til Kina eller til Mexico eller andre steder. Så Trumps budskab var jo noget med at skrue tiden tilbage til en eller anden ikke nærmere defineret fortid, måske engang i 1950'erne, hvor USA også var en, altså havde, var førende, når det galt industrijobs, der var i USA. Ikke? Og det tror jeg ikke, man kan slukke for lige fra den ene dag til den anden. Så der forestår et arbejde også for Biden i at overbevise mange af de vælgere om, at det faktisk er en god forretning at have allierede og indgå med allierede, også når det eksempelvis gælder forholdet til Kina. Ikke? Noget af det, der har været mest overraskende, kan man sige, at Trump gjorde et stort nummer ud af, at Kina skulle på en eller anden måde bankes på plads, og nu var det slut med, hvad de stjal af intellectual property osv. Men samtidig startede han ligesom konflikter andre steder med andre lande inden for G7 eller med EU, som han optalte som en fjende. Ikke? Hvis man ser Bidens oplæg til en udenrigspolitik, så lægger den jo i langt højere grad an til, at USA skal ligesom også i forhold til Kina stå i spidsen for en eller anden koalition, at man skal finde et forum sammen med allierede, hvor man lægger pres på Kina for at ændre de ting, som de fleste er enige om, man gerne vil have ændret. Og nu, Biden har jo sagt, at USA er tilbage, og dermed tilbage til det samarbejdende USA, det multilaterale USA. Og det sagde han også for et par år siden ved Münchens sikkerhedskonference, hvor da Trump var præsident, Biden stillede sig op og sagde, vi skal nok komme tilbage. Vi kommer da i stol på os. Og nu er han så tilbage. Men verden har jo forandret sig. Er næsten tilbage. Ja. Formentlig tilbage. Vi kører en ny episode, hvis ikke han kommer tilbage. Ja. Men hvis han kommer tilbage, eller når han kommer tilbage, så har verden jo forandret sig i de 4 år, der er gået. Og der er nogen, der føler, at de har brændt fingrene på at samarbejde med et USA, der blev lige pludselig ledet af Trump. Hvad kan verden gøre, hvis de gerne vil have det samarbejde med USA under Biden? Hvordan kan de investere i Biden på en måde, så det støtter det her politiske center i USA omkring en stabil samarbejdende kurs for amerikansk udenrigspolitik? Hvor ser du de springende punkter være henne på den store internationale scene? Altså, lad mig bare lige sige 2 ting i den forbindelse det, med hensyn til Trump-årene her. Jeg tror, det er vigtigt at holde os for øje, at der har været Trumps udenrigspolitik. Han sagde jo med de berømte ord, at i sidste ende, der er jeg den eneste, der betyder noget. Men der har også været, hvad skal man sige, en amerikansk udenrigspolitik, næsten på trods af Trump måske. I begyndelsen havde vi meget tale om de såkaldte voksne, altså en udenrigsminister og en forsvarsminister, som prøvede, en stor del af deres arbejde var at tale Trump fra de værste dumheder, om jeg så må sige. Ikke? Så der har jo hele tiden været det der spændingsforhold mellem, hvad skal man sige, dele af udenrigsministeriet, forsvarsministeriet osv., der har prøvet at holde forholdsvis normale kontakter til allierede og andre, samtidig med, at man har haft en præsident, som kom med sådan ret vilde meldinger ind imellem i forskellige retninger. Vi har en formodning om, at der er folk, der har måttet tale præsidenten fra eksempelvis at trække USA ud af NATO eller fortsat true med ikke at støtte musketerparagrafen i NATO-samarbejdet. Ikke? Så man må formode, at der er basis for en eller anden kontinuitet, fordi der er folk, der ligesom har overvintret i Trump-regeringen, og alt det Trump som konspiratorisk ville kalde for den dybe stat, men som også er et større embedsværk og folk i det nationale sikkerhedsråd, dem der ikke er skiftet ud med loyalister, som er parat til at tage tråden op måske og genskabe en eller anden form for kontinuitet. Det er i hvert fald en forhåbning, at det forholder sig sådan. Ikke? Men for at komme tilbage til dit spørgsmål,
af det, du lægger op til, hvad er det så omverdenen skal gøre for at gøre Bidens projekt til en succes? Jeg tror, vi vil se Biden ret hurtigt udstede en række dekreter, executive orders, om genindtræden i Paris-aftalen, muligvis også et forsøg på at reetablere eller genindtræde i atomaftalen med Iran, for eksempel. Og så er der jo altså nogle knaster måske også inden for NATO-samarbejdet, hvor man også, hvis Bidens projekt, sådan som han har beskrevet det under valgkampen, meget handler også om at reetablere amerikansk demokrati og endnu en gang gøre USA til sådan en demokratisk bannerfører, så vil det jo også nok føre til nogle ændringer i holdningen til Rusland måske, og måske også til nogle NATO-partnere, som måske er lidt i skred i den samme illiberale retning, som Trump ligesom ikke har haft nogen problemer med, og der kunne man måske tænke på Tyrkiet som en knast i det samarbejde, men det ved du meget mere om, end jeg gør. Men sådan nogle ting, man kan sige, det er der, hvor det bliver nogle af de steder, hvor det kan blive lidt problematisk, ikke? Og man kan også godt forestille sig, at den store eller den nære forbindelse, Trump-regeringen har haft med Saudi-Arabien, at man måske også vil trække følehornene lidt til sig der og se efter andre samarbejdspartnere. Bare for at nævne et par eksempler. Men jeg ved ikke, om det er sådan nogle ting, du har i tankerne. Jo, altså, men det, altså, så det jeg hører dig sige som vurdering, det er jo, at de allierede, som gerne vil have den tilbage til den her samarbejdende amerikanske udenrigsfacon, skal fremhæve deres værdier lidt mere og hjælpe USA i de fora, de vil træde ind i. Det her kort til sidst, Niels. To skarpe, konkrete skarpe. Bliver det uproblematisk, at Joe Biden bliver præsident den 20. januar, og hvis vi fortsætter, at det er tilfældet, går Donald Trump så ind i politik videre, eller går han ind i business? Altså, jeg er fristet til at sige, har han nogensinde været i politik, eller har han mere været i en eller anden form for reality show, eller hvad interesserer ham i virkeligheden? Mm. Men for at starte med det andet, bliver det uproblematisk? Jeg ved det ikke, man kan sige helt formelt, at det ikke er præsident Trump, der bestemmer, om han går af eller hvad, uanset om han bider sig fast i bordpladen, så foreskriver forfatningen, at den 20. januar kl. 12, så sker der et skift der, og om nødvendigt vil den siddende præsident blive eskorteret ud af det Hvide Hus. Men jeg tror, en stor del af frygten knytter sig til, hvilken form for skade, hvordan vil Trumps sindstilstand være i de mellemliggende to en halv måned. Det er jo ganske bemærkelsesværdigt, at normalt så taler vi om, der er den her formelle procedure, og så er der måske nogen, der gisner om, at den afgående præsident, der har tabt valget, har det rigtig dårligt privat. Vi ved, at tidligere præsidenter, der har tabt, har haft depressioner i et år efterfølgende. Men denne her gang er det ligesom Trumps private sindstilstand, som er blevet en omdrejningspunktet, også for hele den officielle diskussion. Ikke? Går han af? Kan han overtales til at gå af? Hvem skal fortælle ham, at han skal gå af? Og så videre. Så det er ligesom den der personalisering af præsidentembedet, som vi har set Trump dyrke, hvor man kan sige, de forfatningsmæssige rammer næsten glider i baggrunden, de er også blevet en omdrejningspunktet for denne her diskussion. Så det næsten bliver som om, jamen han går af, hvis nogen kan overbevise ham om, at han skal gå af. Ellers så ved vi ikke, om han gør det. Og i samme åndedrag får man også en diskussion om, hvilken skade, hvordan vil han reagere? Vil han gøre noget meget destruktivt de næste 2,5 måned? Vil han hævne sig ved at fyre folk i embedsværket, som der egentlig bliver brug for i overgangen til den næste regering? Vil han fyre sin FBI-chef og sin CIA-chef, og er der andre, han synes ikke har støttet ham nok, så de når at ryge, og så eventuelt skal genansættes bagefter, når den nye præsident kommer til.
Hvad vil han udstede af dekreter i de 2,5 måneder? Er der ligesom regnskaber, han vil gøre op? Det er det, der er meget, meget anderledes, end hvad vi har oplevet i nogen som helst anden overgang mellem to embeder. Og ganske, ganske, ganske kort, Niels. Kommer det til at gå nogenlunde ordentligt for sig, og bliver Trump politiker, eller bliver han forretningsmand? Jeg tror ikke, at han kommer til at være stille i hvert fald. Jeg tror, at han får alvorlige problemer som forretningsmand. Men jeg tror ikke, at han kommer til ikke at sige noget. Jeg tror, at han finder en platform, og han vil bruge resten af sit liv på at fortælle, at det her valg, det var ganske uretfærdigt, at han ikke vandt det. Den underholdningsværdi kan vi jo se frem til. Ja. Tusind tak, Niels, for mange, mange super skarpe betragtninger. Tak skal du have.